Ah. Ej, vi ser på den. Vi ser på den. Ja. Hvor skal vi være der? 35. Ah, det er når vi finder det i 20 minutter. Klokken er 7. Vi sidder i en Alto. Suzuki Alto. Det er altid rart, når vi 7 om morgenen sidder i en lille lukket kasse. Satan, der er rally kører. Om der er Bobby der, han skal ned og... Han dræn i øret, ikke op, op? Yeah! Fordi han bare har væske en masse i øret, og bare ikke kan sove med dem. Hvad har Molly fået i dræn i? 5 gange? 6 gange? Ja, det er mindst. Mindst? Ja, 6 gange. Han har fået så mange. Fucking ørebørn om. Sally, hun er bare... Jeg tror, hun er polyper, så jeg skal ind til hende. Sally, hun har ikke øre. Hun er the chosen one. Hun er Neo fra The Matrix. Hun er lucky number 11. Ja, Molly skal høreapparat. Nå ja, Molly skal måske høreapparat. Fordi hun er simpelthen så, hun hører ingenting, og så siger lægen, at det er fordi, hun har fået tykket trumme hende. Men det er noget, der forsvinder igen. Men næste mener så, at det var permanent. Måske har vi et døv barn. Altså, klarer vi jo nok. Det er jo ikke døv. Kunne være værre. Hun kunne have været blevet svensker eller tysker eller noget. Lille døv. Den joke gav ikke meget, hva'? Nogle gange vil jeg ønske mig lidt stum, fordi hun snakker jo fandme ørerne af mig nogle. Ja, og det er bare en flok handicappede ørebørn. Så nok gå. Skulle toppe face til i nat. Mæl! Nej, det må du ikke få. Det må du ikke få. Så ligger jeg med skrigeballonen i 2 timer. Så går han til sig, nu bytter vi. Går lige nok de 18 sekunder, så sover han bare. Altså, hvad er det trick? Choker du ham ud, eller hvad? Sov for helvede, barn. Ja, go to sleep. Go to fucking sleep. Jeg lægger ham på min skulder, så han ligger langt. Ja, inden om skulderen, ikke? Og så holder jeg med begge arme, så jeg vidste ham. Jeg vidste det. Det var sådan en armlås. Ja. Og så, fordi så kan han ikke bevæge sig. Og så vugger jeg ham. Prøv at forestille dig, hvis du blev trykket hårdt ind til mig, og jeg vuggede dig. Vil du ikke også holde sådan som en big baby? Hvis du trykker mig hårdt ind mod dig, tror jeg ikke, at du kunne sove der. Så er det sådan ånden i ører. Ja, ned ånden i ører, Bob. Ikke værd. Tudede det ikke den her gang? Nej, men det er lige før, jeg gør alligevel. Man skal jo have fuld narkose, når man får træning. Ja, jeg får lidt under mere. Der er flere børn, der bare skriger derude. Kommer det her efter narkose, hvor han bare er helt drugged up. Og hans første koger fatter bare ingenting. Godmorgen, Bobber. Er du ude af din rus? Nej, ikke helt. Jeg vil godt så gerne lige få sprunget trommehinderne. Det er en lille morgenklokke. Jeg skal det er bragt, ja. Kan du godt nå? Nej, jeg kan ikke nå. Den er virkelig høj. Ja, bare fortsæt. Slæb. Mere elarbejde. Hej. Hvad laver du under bordet? Hjælp dig. Sådan. Hej, skat. Er du ude at gå? Du er dygtig. Har jeg på hulletaget. Point of no return. Hej Bobby, er du på tur med far i rallybil? Let's go Alto! Suzuki! Det minder mig sgu da om, at jeg lavede sgu da engang sådan en Suzuki. En sketch dengang jeg havde, eller et dumt klip. Dengang jeg havde min Alto. Suzuki! Det var da jeg fik Altoen. Det havde jeg helt glemt. Det klip finder jeg lige. Det kommer her. Hvad fanden? Kom nu, dit lort! Hvad helvede? Satan! Kom så! Hvad fanden? Kom dog! Kom så! Sådan! Hvad fanden er det ikke radioen, ikke? Hvad helvede? Nej, satan! Helvede, et ordregear, det sidder fast. Hvad fanden, du er lyset, ikke? Hvad nu? Jamen, for... Hvad fanden, det der lyset dernede? For fanden! Hvad satan?
shake, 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 shake it off, shake it off. Sosuke! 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 Når du havde 2 år? Ja, så fik 2 år. God dag. Lille hapsa. Må man godt. Når far har knoklet sådan en dag. Jeg fortjener det. Jeg fortjener det. Hej, baba. Hej, baba. Sit your ass down, Bobby. Hvad så? Hvordan smager brødet, Bob? Smager det fint? Dammit, vi er hjemme om 5 minutter. Bobby! Vi snakker hjemme. Hold ud! Ikke giv op. Vi er der næsten. Kommer Camilla ud, så ligger babylammen bare nede på bunden af den her spand. Så den smidt ned i. Ej, nu dur den ikke. Fuck, sidste barn. Jeg skal ikke til at købe nyt sæt. Åh, oh, bilen er ikke tømt. Ja, jeg er nødt til at gå 2 gange. Ej, jeg nægter at gå 2 gange. Du går. Nej, hvad gør vi nu? Vi kan jo køre ham her. Så må du sidde ud. Så må du sidde på hook derude. Indtil han vågner. Ej, den kommer stadig. Ej, den drøber stadig. Ja, den drøber. Du er nødt til at holde den op sådan. Ej, for helvede. Fordi den stadig drøber. Jeg fik så. Og sugt i vand. Og vand ind bagved. Vi smider ikke ud. Vi fikser. Hvor gammel er det fjernsyn der? Ja, det er tyndeskade, så hvor gammel er det? Så er det vel, er det 10 år? Ja. Yeah. Og jeg tror for måske 8 eller 10 år siden, der fik det blå streger på skærmen. Nej, det gjorde det, mens vi var sammen på vej. Så det var hvad? 6 år siden? 7 år? 7 år siden? Ja. 7 år siden? Så skilte det hvad? Og fikste det? Og det virker stadig? Vi trænger snart til det fjernsyn. Ja, det gør vi. Var det tørt? Go away, son. Oh. Og den solceller, og den handeltur, skrev nogle mails, prøv at få din elektriker. Nu kan jeg lige det far, vi skal godt lige kravle ned i hulen, og så lige tage en halv time, inden jeg skal hendes børn. Ej, jeg var særlig lige i øjet. Du er ikke det, du skulle gøre! Jeg troede, jeg skulle, var det ikke sådan, skulle ikke skyde den på hende? Jamen, det var en mælkebøtje, det var ikke. Sorry, Molly, jeg finder en ny. Kom. Kom. Hej. Wow, en flot stald. Hvad hedder hesten? Hvad skal vi kalde den? Camilla. Camilla. Hesten. Den kan også hedde Silver. Nej. Hey ho, Silver away. Nej, den hedder Camilla. Hej Camilla. Er du en fræk lille? Jeg ved ikke, hvad er en hoppe? Er det en dreng eller en pige? En hopper. Ja, vi hopper, ja. Wow. Laver du lilla? Ja, jeg laver lilla. Så laver jeg blå. Der er en mysli båd på. Ja. Der sejler min mysli-skude. Ej. Bare for at se. Jeg tror også, at Torben har lavet pupper, Sally. Pupper? Ja, prøv lige at lukke til ham. Prøv at lukke til hans nums. Nej. Har han ikke? Nej, det har han ikke. Har han ikke? Nej, det har han ikke. Må jeg lige prøve at lukke. Er du sikker? Ja. Jeg tror, der er noget der op i din næse, når lige stopper den der. Du har lavet den. Du er da mega god. Prøv lige at lukke. Ej, det er sådan noget, Ja, det er sådan noget narkoselort. Ja. Fy for satan. Sindssygt. Tager du lige den? Nej. Hold da op. Du har da vist gået til dans, hva'? Hold da op. Lige test. Ja, jeg skal. Ja, må jeg se. Hvad du skal sove sofaen? Jeg skal sove sofaen, du er en god idé. Hallo, hold op! Så har jeg sagt, at jeg gerne må over sofaen. Giv mig lige et kvarter.
Som vi sagde, ikke for meget med deres af. Så bliver min YouTube fjernet, så jeg må hellere gøre sådan her. Er det for meget, tror du? Ja. Ui, pas på. Åh, nej. Åh, nej, nej. Prøv da, kan vi lige kænge den op over. Så vi skygger. Sandhedens team. Nu har jeg siddet i 10 minutter og fyndtørret den her. Der står lidt vandbobler derinde. Klar. Kryds jeres fingre. 3, 2, 1. Okay, den virker måske. Den er 50 grader, fordi jeg lige har varmet den fyndtørren. Den virker! Prøv at høre. Hvad er det, din far kan fikse? Ikke alt. Hvad er det, din far kan fikse? Ikke alt. Alt ting kan din far fikse. Hæft, Jacob. Jeg vil pille. Nej, nej, nej. Hot damn. Madikken ville ønske, hun kunne få dem til at blive her rigtig, rigtig længe. Men til sidst siger mor, nej, nu skal I min sanden sove. Og tænk, da er Elisabeth allerede faldet i søvn. Kan du lige søge Madikken på svensk? Pilota, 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 det jeg vil det hjemme, som bare er for mig. Så er der anden svensker. Kan du sige godnat? Hvordan siger man det på... Godnat. Hvordan siger man det på... Svensk? Med din... Ja. Så siger man bare, godnat. Det er ikke det. Hmm? Godnat. Så godt. Seriøst. Hvis så sker det. Så inden for put Molly, så kommer Sally op. Fordi hun har været lort. Jeg lavede lort. Ja. Så må jeg skifte hende. Så siger hun til Molly. Så går jeg ned med Sally, og så topper hun, han skal også putte. Så går jeg ned, da jeg går ned ad trappen, så kan jeg lugte. Topper lavede lort. Op igen. Så begynder Sally bare tåge rundt. Og hende har jeg mistet. Så må jeg skifte topper. Så vil jeg lige se, om Molly hun sover. Så hun væk. Så hun vil lave lort. Altså, hvad er Team Shitkit? Familien Pup bare, altså. Hvad er det for noget? Kommer bare det ind. Du står bare med alt lorten. Så er det bare sådan noget. Far, jeg lader lort. De skider bare i buksene på stribe. Du er god. Jeg er så træt. Men nu går der noget bøffer. Nu går der noget pull-ups. Jeg skal redigere farsel bagefter. Men i nat skal Topper ikke faste. Så der kan du bare stoppe ham med mælk. Eller tage en kold tyrker igen og ikke give ham noget. Og så om et par dage... Så det bliver ikke nat. Måske... Det bliver ikke nat. Han skal bare have 8 liter mælk i nat. Han skal bare bade i. Han skal bare lægge ham op i badekart. Fylde bare mælk i. Han kan bare ligge... Jeg vil lave mig en kop te. Som jeg. Blødder lige pull-ups. Bøf, bøf. Det er lige bandt de her sko. Han kom i tanke med også at lave en fitness-sketch engang. En fitness-klip. Jeg har lavet meget lort, du. Den kommer lige... Det er lang afsnit, det her med alle de ting, jeg sætter ind. Den kommer til sidst. Efter end credit, så kommer den lige. Fedt.